Vi kan i hvert øjeblik begynde at huske, at vi er kilden bag, at vi er source, og at det er os, der skaber vores eget liv. Vi er så mega hammerende powerful, og det er så crazy powerful at begynde at virkelig vågne op til det, virkelig huske, hvem vi er og hvorfor vi er her. For vi er ikke kun den karakter, som vi har spillet hele vores liv. Vi er kilden bag. Vi er source bag. Vi er den, som definerer hele spillet. Vi er den, som er observatøren af det hele. Og når vi først begynder at huske det, så begynder livet at blive meget sjovere. Jeg tror alle sammen, at vi kan ikke genkende til, at vi har været igennem så mange ting i vores liv, som der bestemt ikke var særlig sjovt. Men alt det giver mening, når vi begynder at huske, at vi selv har sat alle de her udfordringer op. For vi er kilden bag det hele. Vi udspringer alle sammen af den samme fælles bevidsthed. Og vi er her for at opleve en masse forskellige ting. Og både gode oplevelser og dårlige oplevelser. Men hele pointen ved spillet, det er at vågne op og begynde at huske, at vi selv har skrevet det her spil. Og at når vi begynder at huske vores power, så kan vi selv definere, hvad det er, vi ønsker at få mere af ind i vores liv. Og det er hele den rejse, som vi alle sammen er på. Og vi kan enten vælge at ikke ville kigge på det og bare leve karakteren, eller vi kan begynde at huske, hvem det er, at vi er den power bagved, som har lavet karakteren, som har defineret karakteren, og vi kan vågne op og ændre det til hvert eneste dag, hver eneste øjeblik, har vi muligheden for at ændre på det. For når du står og kigger dig selv i spejlbilledet, så er vi vant til, ligesom jeg i hvert fald altid har gjort, at kigge på den lineære person, den person, vi har defineret os selv som i lineær tid. At vi har en barndom og alle de ting, der er sket gennem vores liv, der ser vi os selv, vi definerer os selv ud fra den lineære person. Men det er bare ikke helt sådan, det fungerer, for tiden er menneskeskabt, og tiden er noget, vi har skabt for at skabe afstand imellem alle de oplevelser, vi har i vores liv. Men i bund og grund, så alt energi og alt vibrationer og al den måde, som vi fungerer på bag ved karakteren, bag ved spillet, der er vi ren energi. Og alting foregår nu, og har altid kun foregået nu. Det er selve spillet, vi er fanget i, hvor vi køber ind på den her lineære tid. Så når vi begynder at huske det, og vi begynder at huske, at alt foregår nu, og at vi hvert nu øjeblik, at det er os, der er poweren bag, at vi hvert nu øjeblik kan vælge om, så er det, vi kan begynde at definere vores egen karakter. Vi kan begynde at definere, hvad for en identitet, hvad for en frekvens, vi ønsker at vibrere på. Og hvad det er, vi ønsker at opleve. Hvem er det, vi ønsker at være? Så når vi begynder at have begynder at lytte til vores passion, lytte til vores ønsker, lytte til vores drømme, så virkelig finde ud af, hvem er du som den version, som lever det liv, som du gerne vil se spejlet herude. Fordi når du står og kigger dig selv i spejlet, og er vant til at kigge på, okay, godmorgen, der er du igen, og du definerer dig selv fra den lineære historie, som du altid har gjort, så vil du blive ved med at være den samme, og være i det samme loop. Det du kigger på, det skaber du mere af. Og så vil du blive ved med at skabe mere af det samme, og derfor kan du føle, at du står i stillestand, du kan føle, at der ikke sker så meget i dit liv, og du kan også føle, hvis du har en dårlig periode i dit liv, og du bliver ved med at tiltrække mere dårligt, fordi du fokuserer på det dårlige, så får du mere dårligt. Og selvfølgelig også, hvis vi fokuserer på det gode, så får vi mere godt. Og når vi fokuserer på og bliver bevidst om, hvor mange ubevidste lag vi har af overbevisninger, som vi bliver ved med at holde fast i, selvom vi siger, nej, jeg tænker positivt. Men hvis du ikke ser det i din yderverden, hvis du ikke ser det spillet ud i refleksionen herude, så har du nogle ting, som du kan ændre på. Og du kan hele tiden gøre det nemmest muligt ved at vælge den identitet af dig, som du ønsker at være. For bruger du dit krudt på at hele dig selv, på at have fokus på, at du skal forbedre dig selv, så tænker du lineært, og du bliver ved med at skabe flere tilsvarende oplevelser. Så folk kan blive ved med at hele sig selv og arbejde med deres personlige udvikling i årevis. Fordi det er det, de vælger at fokusere på, og det er altid det, de vil få tilsvarende mere tilbage af. Flere oplevelser, som spejler det. Universet er neutralt og spejler den version af dig, som du vælger.
Din power er, at du kan vælge i hver eneste øjeblik. Så derfor, hvis du ikke lever det liv, som du ønsker lige nu, så kan du definere, hvad for en version af dig ønsker du at være, som vil spejle og projicere det ud, som du ønsker at se. Og det kan du gøre i hvert nu øjeblik. Og det er den power, at vi kan begynde at huske, at vi besidder. At vi er kilden bag det hele. Vi er ikke kun den karakter, der spiller spillet. Men vi kan observere det. Og det kan vi blive bevidste om i det øjeblik, at du stopper op, tager en dyb indånding og prøver at kigge på dine tanker. Prøv at blive bevidst om. Du kan gøre det lige nu. Prøv en gang at være bevidst om. Træk vejret. Træk vejret dybt ind lige nu. Og så prøv at være bevidst om dine tanker. Og prøv at være bevidst om, hvad for nogle følelser du har. Og så prøv engang at spørge dig selv, hvem er det, der er bevidst om mine tanker? Hvem er det, der lægger mærke til mine følelser? Det er ligesom første step for at adskille dig selv fra karakteren. Fordi du er observatøren, du er source, du er kilden. Du er den, som skaber og fodrer karakteren. Og når du begynder at adskille de her to ting ad, og du kan se, at du ikke behøver at identificere dig med den karakter, med smerte og problemer og alle de ting, som du ikke ønsker, eller sygdom, eller whatever, at du kan stoppe op, trække vejret og connecte dig selv til source, til kilden, og vide, at du er den, som vælger i hvert nu øjeblik. Så har du muligheden for at vælge noget andet. Du kan vælge præcis den version af dig, som du ønsker at være. Og det er vores power, og det er det, vi kan begynde at huske nu. Det er det, millioner begynder at huske nu. At vi er ikke den her karakter, vi har spillet. Og det er fuldstændig det samme, som der spiller sig ud på globalt plan, at alt det, vi kigger på herude, begynder at kollapse, fordi at vi husker, at vi har interageret med alt det herude og skabt det system. Vi har købt ind på, at sådan er reglerne i spillet. Vi har købt ind på, at vi ønsker politik og systemer og alt det, at vi skal stå op og gå på arbejde og alle de ting, som vi har købt ind på. Hele systemet er bygget ind på vores bevidsthed, der har købt ind på og projiceret den historie ud der. Men vi begynder at huske nu, at vi er poweren bag, og det er derfor, der kan være så meget modstand, og det er derfor, vi kan se, at ting kollapser, og der er kaos i den ydre verden. Fordi vi begynder at huske, at vi har muligheden hver især for at skabe noget andet. Og det foregår ikke ved at kæmpe derude, fordi det er det samme som hvis du kæmper mod dit eget spejlbillede. Ikke at du prøver at krasse i refleksionen i spejlbilledet for at forandre dig. Det foregår ikke sådan. Det foregår gennem os. Vi skaber det hele. Og det er derfor, det faktisk er et stort spil, at vi lever i det her hologram. Så det er ikke derude. Det er aldrig på skærmen. Det er aldrig på spejlbilledet, at vi kan lave forandring. Det er i os selv hver især. Så når vi begynder at huske det, så laver vi både en individuel forandring, plus vi laver en kollektiv forandring. Fordi jo flere, der køber ind på den samme kollektive forandring, så er det det, som vi projicerer ud og oplever. Og vi oplever alle sammen forskelligt. Fordi vi er bevidstheden. Vi er alle sammen udsprunget af den samme bevidsthed, eller vi er den samme bevidsthed, som oplever sig selv på forskellige måder med vores forskellige personligheder. Så når vi husker det, når vi begynder at huske vores power, at vi er skaberen bag det hele, så er der intet at frygte. Der er intet at være bange for. Der er intet simpelthen, der kan slå os ud af kurs. Fordi vi kan huske, at vi ikke behøver at identificere os med den karakter, som har problemerne. At vi hele tiden selv i hvert nu øjeblik kan vælge om. Det er powerfult. Og hvis du ønsker min hjælp til at blive mere bevidst skaber over dit liv, så skriv til mig. Fordi jeg har 10 pladser af en-til-en forløb tilbage resten af året. Og ellers har jeg selvfølgelig også nogle grupper. Og til næste år, der stiger mine priser. Så skriv til mig, hvis du vil lære mere om det her, eller jeg kan hjælpe dig og guide dig, fordi i princippet så kan vi alle sammen gøre det her. Vi kan alle sammen gøre det uden hjælp, men vi kan forkorte processen ved at spejle hinanden. Og det er det, som jeg gerne vil hjælpe dig med, hvis du har lyst til det. Skøn dag herfra.